Hej, tak fordi I vil kigge forbi og se vores video. Det her det er Christoffer, det her det er Frederik, og det her det er mig, og jeg hedder Christian. Og vi vil gerne vise jer vores fodboldkort, og så fik vi aftalt, at vi starter med mig. Så nu kan I se, at vi har Johan William her, og Etel, Thiago Silva Topmaster, Robin van Persie Topmaster, Philip Lahm Topmaster, Arjen Robben og Mario Götze i double-triple. Isco i Game Changers og Marek Hamsik i Game Changers og Edison Cavani og Wayne Rooney og Carlos Tevez i Game Changers. Så har vi mine legendes. Så der er Ferret Busquets og der er Rui Costa. Og så kommer vi til min limit, og der har jeg Lionel Messi i limit, Eden Hazard i limit, Mario Götze i limit, Gareth Bale i limit, Cristiano Ronaldo i limit, Cristiano Ronaldo i limit, Gareth Bale i limit, Cristiano Ronaldo i limit, Cristiano Ronaldo i limit, Cristiano Ronaldo i limit, Robin van Persie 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 i limit, Wilfried Zaha, Robin van Persie i limit, Robin van Persie i limit, Robin van Persie i limit, Llorente og Andrea Pirlo, Marco Reus, Robbie Schalke et eller andet, Victor Fischer, Xavi, Lionel Messi, Xavi, Victor Fischer, Manuel Neuer, Ile Gundogan og Didier Drogba. Så har vi Lionel Messi, Gareth Bale, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo. Det her, det var mine kort, så nu går vi over og kan se Frederiks kort. Ja. Og så efter, så tager vi Christoffer. Her har jeg så to dubbelkort. Det er Paris' med Edson Cavani og Zlatan Ibrahimovic. Og her har vi så en top. Der er jeg Touré og Frank Ribéry og Tørkastus. Jeg tror. Og så kommer vi til min Skandier. Der har jeg Zlatan, Skandi og Victor Fischer, Skandi. Så har vi min Game Changers. Der har vi Arjen Robben og David Silva. Der har vi mine legender. Den hedder Inter Davids. Og den ser sådan her ud. Så kommer vi til min limit. Der har jeg Van Persie, Victor Fischer, Jovicic, Neymar og Victor Fischer og Neymar og Aguero. Så er der ikke flere. Og så går vi over til Christoffers kort her. Vi står over på scener. Her har vi Robin Lewandowski stort. Her har vi Messi stort. Ja, Hullesyrt. Reisens. Startplayer. Og Ronaldo i limit. Hazard i limit. Messi i limit. Götze i limit. Cavani i limit. Pirlo i limit. Götze i limit. Van Persie i limit. Iniesta i limit. Så bliver vi op igen. Victor Fischer i limit. Og Lorenzo. Indtil bla bla bla. Han hedder Lorenzo. Okay. Llorente og Kakao. Så kommer vi til min Game Changers. Vidal, Don Mata og Marco Reus og Alex. Neymar i top og Frank Ribéry i top. Så kommer vi til dubbelkort. Det er Gareth Bale og Ronaldo og Mario Götze og Arjen Robben. Så klarer vi igen. Danske mestre. Claudemir og Wieland. Så kommer vi til finalen. Så har vi Arjen Robben og en anden som ham derovre.
Og det er så mig. Ja, ja, og så finale, der har vi Bayern Münchens holder. Vi kan se den. Finale, Borussia Dortmunds holder, og finalevinderne, som Bayern München. Så blev det. Og der var ikke flere.